Jamen, hygge have løgsov, så det er meget mærkeligt det der, for nu helikopter, den siger, den der lyd, den vil gøre, hvis den styrtede. Nå, ja, okay. I hvert fald, i dag skal vi købe en til bil, fordi det er jo smukt. Og jeg regner egentlig med, at det skal være sådan en Formel 1 bil, vi køber i dag. Der var en anden, vi manglede. Det var DR1, vi købte før. Den synes jeg, den var ret fed. Den ser lidt mærkelig ud på billedet, men nu må vi se, ellers hvad mangler vi. Så mangler vi den her, og så mangler vi 5 biler inden for benen i sag. Og så kommer der sikkert også nogle nye, vil jeg gætte på, eller det ved jeg ikke, måske gør det ikke, det plejer der i hvert fald at gøre, men nu må vi se. Så vi køber den her pænt dyr egentlig, når jeg lige kigger på den, tænker jeg ikke lige over. Det er faktisk sygt nok, jeg plejer altid sådan der at gå op i penge, eller hvad man skal sige, altså sådan, at jeg har overskud i løbet af en uge. Det har jeg ikke engang nu, i hvert fald ikke efter jeg købte den her. Og hvad havde jeg, 99,9, det var i opdateringen startede, og nu har jeg, så havde jeg kun 99,8, det kan jeg ikke huske. Og nu ryger vi næsten ned på 90, men det er stadig rigtig penge, så jeg tror ikke, jeg behøver at være nervøs for, at jeg går nedenom og hjem, eller hvad man skal sige. Skal vi købe den gul? Selvom det gør jeg selvfølgelig ikke så meget. Og så tænker jeg, at jeg vil stille den her, og det er lidt mærkeligt sådan der. Hvorfor kører den ikke videre? Er den bange for helikopteren, eller hvad? Ja, okay, fint nok. Så skal vi bare stjæle den her på vej ned. Jeg synes, mit spil er meget højt. Jeg går ud fra, at man kan høre mig. Nå, men lad os tage den ned. Jeg synes i hvert fald, den sidste, den der Formel 1-bil, jeg er tunet på videoen der. Eller ja, på videoen, ikke lige præcis. Ej, på der, hvor jeg købte ting for opdateringen, hvor jeg tunede 2 biler. Det synes jeg, det var i hvert fald den fedeste Formel 1-bil, jeg har set indtil videre. Jeg tror ikke, den her, den er lige så fed. Den er selvfølgelig dyrere. Jeg tror, den dyreste af dem alle sammen. Det er 3,5 millioner. Det er rimelig hård, nu har jeg allerede. Det er rimelig peberet. Især fordi de er lidt useless, synes jeg, men lad os nu se på det. Fik mig også en blå kult i dag, den var faktisk rigtig god, synes jeg, det var en af mine yndlingsenergidrikke. Men det er ikke helt kommet nu. Måske den her, jeg vandt den i casino, den her, fordi det ligesom er, jeg fik mystery, og så tænkte jeg, kan jeg ikke få den garage, og det kan jeg godt, så det var sådan lidt, fuck. Så nu venter jeg bare på, at jeg får 10 biler af den der garage, og så kan jeg bytte et eller andet med den der. Jeg overvejer jo lidt at putte alle mine, de her, det tror jeg faktisk, jeg gør. Det vil gøre i slutningen af videoen, så klipper jeg nok lidt over, fordi det er nok en lidt kedelig proces, men så kan vi se, hvor smukt det ser ud at have alle de her slags biler ved sådan en anden i samme garage. Jeg vil sige, den er indtil videre ser den federe ud end de to første, men jeg tror, jeg synes, at den anden, de lige har ættet, den er pænere. Jeg ser det mærkeligt ud, den har sådan en hat der eller sådan noget. Alle de her biler, de styrer basically ligesom hinanden, det der med, de kan ikke rigtig skride. Wow, jeg tror ikke rigtigt, det kører så ud. Og der gjorde den så lidt. Oh shit, det der. Fucking lav. Okay. Armor full. Bremser, også fuld, front wings, lad os se, respray, hvor mange farver har vi? Vi har 2, hvor ligger secondary, okay, ej, jeg ved ikke, om det er fedt, måske, vi ser, lad os bare starte med front wings, vi har, den her, den er meget avanceret, den her, den er lidt mindre, den her, den ser endnu mere fucked up ud, og den er faktisk syg nok, den der, så enten skal det være, den er simpel, eller også skal det være, så det er pænt ud, det der. Meget anderledes, så jeg synes bare, vi prøver at tage det. Engine, fuld, udstødning. Jeg ved ikke mere, jeg kan ikke se nogen forskel. Hvad? Jeg kan overhovedet ikke engang se. Det kan være, at man kan lave noget bodywork, halløj, der gør, at man faktisk kan se det, men jeg gider ikke rigtig betale for noget, jeg ikke kan se. Okay, nej. Livery, okay. Pissvarser. Det ser faktisk sygt nok ud, det her. Jeg har faktisk ikke noget imod. Det der tror jeg også, man kan lave noget fedt ud af. Okay. Så enten det her, eller også skal det være det her. Jeg tror godt, lad os lige prøve at se, hvad man kan lave ud af det. Jeg synes, det ser fedt ud med de der striber der. Så vil jeg gætte på, at den første bare skal være, ja. Ja. Og så secondary. Måske. Jo, det ser sgu da pænt ud, det her. Så passer det ligesom til. Jo, sea green, det tror jeg ikke, vi har brugt før. Så der, hvor Malik har en. Jeg tror ikke, jeg har brugt sea green før. Så det ikke bare mærkeligt det der. Så selvfølgelig. Ej, det ser simpelthen for dumt ud det der. Ja, det synes jeg ikke, vi skal i spoiler. Ikke så begejstret for den, vi har lige nu. Så vil jeg sige, den er den pæneste. Den er sådan lidt mere stille og roligt. Transmission. Jeg skal lige møde med Discord. Fik vi lavet turbo? Nej, det gør vi ikke. Og hjul. Wheel type. Bare de her. Og så ser vi wheel color. Kan vi så få den i den der sea green farve? Det kunne være sygt nok. Pea green. Dark green. Dark green, den passer også relativt meget til. Okay, tires. Design. Er der noget grønt? Det er der faktisk. Det er næsten sådan for lysegrønt, er det ikke? Så det er jo mere en turkis farve. Ah, fuck det så. Enhancements. Og det var det. Okay, sygt nok. Det var ikke så meget.
Det er en sindssygt dyr bil, jeg kommer nok aldrig til at bruge det igen. Jo, måske hvis jeg skal få kroner. Jeg vil sige, jeg kan faktisk bedre de almindelige superbiler, fordi de er lidt... Altså, I kan se, nu ruller jeg på hjulet, jeg kan ikke skifte våben. Ej, nu kører jeg den der af. Nå, men det jeg så gør for at reparere, det er, jeg lige ved siden af, jeg tænker, jeg vil køre alle mine de her biler op i samme garage, fordi de passer ligesom sammen. Jeg har fået sådan et myggestik på mit lår, og jeg ved ikke helt, hvordan jeg har fået. Der må være flået en mygge ind i går aftes. Første myggestik, jeg har fået i lang tid, og den ligger lige sådan et sted, hvor at, hvis jeg lægger min hånd ned, eller hvis jeg lægger ned og hviler på mit lår, så ligger fingrene lige der, hvor det er. Så det er sådan nemt at komme til at klø i det. Og det myggestik, det er, at de klør egentlig ikke rigtig så meget. Indtil det sekund, du kommer til at klø i dem, så klør det 20 gange mere, hvad de gør i forhold. Det er pisseirriterende. Så det er federe at have et eller andet på nede ved ens ankel eller sådan. Ej, ikke nede, fordi så sidder sokkerne der, og det er også pisseirriterende. Eller bare ind på ens skulder eller et eller andet, I don't know. Okay. A vehicle must be transferred. Okay. Så lad os prøve at se. Hvis nu vi transfer de her to her, så er der kun stående der nede i bunden. Så lad os gøre det. Farvel, X80. Nu når vi er, skal jeg så ikke bare ringe efter den anden? Men det er et. Den er så også dejlig at se på, den her. Jeg synes, de er langt federe. Nu kan vi prøve at gå ind og se bagefter. Okay, nu har jeg simpelthen dem alle sammen. Men I kan jo bedømme den her fra 1-10. Noget andet, vi kan måske, det er... skal være for en, der er fedest. Så vi har min DR1 til den her. Den synes jeg nok næsten selv er fedest. Og så vil jeg nok selv til den her, hvad hedder den? BR8. Den er også fed nok, synes jeg. De der hjul, de ser fucking trætte ud. Og så har vi, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, R88. Den er sådan meget kantet i det her, sådan, jeg ved ikke helt. Og så til sidst min PR4. En gang, hvilken en af de, jeg synes nok, det er den næst flotteste, ja, den tredje flotteste, og så det er den grimmeste. Jeg synes i hvert fald, den er fed. Og det er DR1'en også. Men lad os prøve at se på det, og der er ham der igen. Lad os lige prøve at tage ned på motorvejen. Så det er jo ikke topfarten, der går i det her. Det er mere, at de drejer sig fucking godt. Og problemet er, at det sekund, der kommer noget at køre ind i, og så er du færdig. Så kører de af helvedes til. Så det, jeg kan ikke helt... Altså, jo, det er fedt nok, de er noget nyt, men altså... Så meget giver det ikke der, fordi nu, det der er med de her, det er, at nu drejer de simpelthen så lort. Så prøv at se, hvis jeg bare holder drejeknappen inden, ikke? Den kan slet ikke tage svingen eller noget til at bremse. Jeg tror også, at topfarten er det samme, dog. Men jeg ved på det, de der klæder, oh, de er ret ubrugelige, de her, men de er hygge nok, I guess. Men det er lige før, du er mere sjov end Arena War-biler, skal jeg ikke kunne sige. Ej, jeg synes så til gengæld, de er de federe Arena War-biler at have. Og i den her faktisk høj topfart af sådan en her værre. De plejer ikke at kunne køre mere cirka 110, den kan køre 120. Så prøver jeg det E, man trykker. Vi er oppe på... Ah, men for helvede. Vi er oppe på 165 der. Så jeg tror faktisk... Nu ved jeg det ikke, jeg har ikke rigtig testet det så meget, men jeg tror faktisk, den har en højere topfart, end de andre har den her. Det vil også give mening, jeg tror, den er dyre. Lige prøve at se igen. Ud at køre ind i nogen denne gang. Okay, fint nok. Fart. Åh, vi var på 180 der, det er fucking sygt. Så jeg ved ikke, om det her, den har den højeste topfart med sådan boost inkluderet. Så når du kører på motor, er det sygt svært at få det der turbo, fordi altså, de bremser bare instantly, de her. Hvis lige prøver igen. Okay. Er jo 180, det er som om, det der er den højeste op. Så meget mærker du den der pind, der stikker op foran en. Det er sådan en antenne. Ligner det i hvert fald. Håber det ikke, den giver stang. Noget jeg håber, at GTA 6, det er, at sidespejlene faktisk virker. Det kan være, de også gør det på PlayStation 5. Det vil jeg sige, det håber jeg lidt for dem. Hvad er hjulene ved at være flade, eller hvorfor går de sådan ned i vejen? De er meget skrøbelige, de her. Ej, den drejer stadig okay, selvom det er bare, den ikke drejer så skarpt, uden den der... jeg ved ikke, hvad du kalder det for, en forspoiler. Åh, oh, shit, den er også sygt nok. Nå, men så bliver det nok et Benny-køretøj, vi tuner næste gang, fordi... der er som sagt stadig fem, vi mangler. Men det er sygt nok, nu har jeg simpelthen alle fire af de her, det tror jeg ikke, der så mange, der har. I hvert fald ikke er folk, der ikke modder. Eller modder accounts, eller whatever. Ej, modder accounts er ikke så normalt længere. I hvert fald ikke på PlayStation. Jo, fordi engang så kunne du overføre din fremskridt fra gamle konsoller til nye konsoller. Og PlayStation 4 det er næsten umuligt at modde på PlayStation 4, i hvert fald ikke til online. Og på PlayStation 3, der var det lidt for almindeligt. Eller Xbox 360, jeg ved ikke om det også var slemt. Jeg har aldrig spillet Xbox. Så derfor der var sygt mange, der så... Altså... Så tjente de penge på, at de havde en account på PlayStation 3. Gav sig til, I don't know, 500 millioner eller sådan noget, en milliard måske. Og så overførte de den til en PS4-account. Og så
kunne de sælge den for måske det dobbelte af, hvad de købte den for, eller sådan noget. Det er meget smart business, men så, ja, det kunne Rockstar ikke lide, og det er så derfor, man ikke længere kan overføre sin account, hvilket er lidt irriterende. Jeg vil sige, da jeg fik GTA på PC, der kunne jeg da godt tænke mig at overføre min GTA-account. Åh, det havde jeg kompletet før, fuck. Nå, men jeg tror, jeg ruller sammen nu, og så siger jeg taftig så med, og så ellers hihi, og sådan er det, og det er ikke finder mig.